Og når I er klar med jeres sædler, så husk at I lige at skrive jeres navn på. Vi er klar. Åh, mand, ja. Tusind tak, Leila. Velbekomme, dreng. You're Det er så en lille Bavaria, 57 fod, til cirka 5 millioner kroner. Der er alt bord. Går det godt. Så dem snupper vi. Yeah.